Moin, og velkommen til Philips EMTB. Velkommen til min kanal. Tak fordi du kigger med. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. I dag er jeg taget til Røde Kro, og jeg skal ind og besøge Dania Bikes. Vil I med? Let's go! Hej Esben. Tak. Goddag Esben. Goddag. Tak fordi jeg måtte kigge forbi. Det er rigtig hyggeligt. Du er altid velkommen, Ole. Tak for det. Jamen, jeg har forberedt nogle spørgsmål til det interview her, og lad os bare komme i gang. Hvordan, hvorfor og hvornår opstod Dania Bikes? Det var sådan faktisk ret tilfældigt. Jeg kommer fra en helt anden branche, hvor jeg solgte brugt lastbiler. Og så hørte jeg om en aktion i Tyskland, der skulle komme på nogle Cannondale cykler. Så var jeg lidt fræk og ringe til dem. Og sagde til dem, at det var alt for bøvlet med sådan en aktion. De kunne bare sende dem til mig. Og så sagde jeg til dem, at de måtte få 5 timer til at acceptere mit bud. Og så ville jeg lave en overførsel med det samme. Og det kunne de slet ikke få på tale. Men de ringede alligevel efter en halv time. Og så købte jeg nogle Cannondale cykler, og så skrev jeg på Facebook, jeg kom til at købe 126 Cannondale cykler. Jeg kan ikke bruge dem alle selv. Jeg tror, jeg sælger dem til en spotpris. Så der kom faktisk det der opslag, der det blev delt over 3.000 gange. Og jeg blev bombarderet med e-mail, og så fandt jeg ud af, det var faktisk sjovt at sælge cykler. Så sådan startede det. Okay, spændende. Og en sjov indgangsvinkel til at starte det op. Hvis man nu gerne vil i gang med at cykle, hvor skal man så efter din mening starte hen? Ja, altså jeg vil da starte med at gå ind på cykelbloggen. Det er det, jeg reklamerer for her også. Ja. Jeg var netop i tvivl, da jeg startede med at cykle, og synes, at jeg manglede noget hjælp til at komme i gang. Og det har også inspireret mig til at lave cykelbloggen. Så de mest almindelige spørgsmål, vi får ofte, dem laver vi en film om, og så prøver vi på at hjælpe folk igennem cykelbloggen. Okay, super. Og hvis du nu kunne konstruere den perfekte cykel, jeg ved godt, det her det er et træls spørgsmål, hvordan vil den så se ud? Det vil jeg aldrig gøre, fordi jeg har altid sagt, at enhver cykelrytter med lidt respekt for sig selv har minimum 7 cykler. Og det siger jeg selvfølgelig, fordi jeg godt kan lide at sælge cykler. Okay, yes. Hvis nu du skulle vælge mellem en racercykel, en gravelbike eller en MTB/EMTB, hvad vil du så vælge, og hvorfor? Jamen så det kommer lidt an på årstiden, fordi hvis det er vinter, hvor det er mørkt, og hvor det er koldt, så er jeg ikke så glad for at køre ud på landvejen. Til dels fordi man er mere udsat i trafikken. Så vil jeg godt væk fra trafikken, ja, så vil jeg ud, hvor det ikke er så meget kold vind, så vil jeg ind i skoven. Og alt efter om jeg skal være dreng og køre vildt på sporene, så vil jeg have en mountainbike. Og vil jeg bare ud og have noget hygge, så vil jeg have en gravel, hvor jeg kommer ud på længere distancer, og hvor det ikke skal være så vildt og tårligt, bare komme ud og nyde naturen. Så er det en gravelbike. Raceren, den vil jeg have, når jeg skal have fart på. Og når jeg vil på længere distance, i dagslys helst, så er det en racercykel, jeg tager. Og ellers når man kører i felt med andre, det er en helt anden situation, end når man kører på gravel eller mountainbike. Når man ligger på hjul og kører rulleskift og alle de der sjove ting, lyskildsspurt og alt det der, det er væsentligt sjovt på en racer. Yes. Nu kommer der et spørgsmål, den er måske svært. Hvis du skulle komme en myte til livs omkring cykling, hvilken skulle det så være? Altså, nu er det jo sådan, kulturen i Danmark mellem bilister og øvrige trafikanter og så cyklister, den er ikke så god, som den er i andre lande. Det kan jo være lovgivning, men det kan jo være den måde, som mange motionister, de desværre eller licensrytter for den skyld, de opfører sig ud i trafikken. Og der er kulturen ikke så god, og så hører man også det der, jamen altså cykelrytter, det er bare nogen, der tror, de ejer hele verden. Det er ikke alle cykelrytter, det er sådan. Der er nogle cykelrytter, der tager hensyn til sine medtrafikanter. Så den her myte med, at hvis man bare har en cykelhjelm på, så tror man ejer og er kongen i trafikken, den kunne jeg godt få væk. Og så er det, altså ligesom give en forståelse for, at der er altså mange cykelryttere, der gerne vil have en bedre kultur i Danmark. Og det vil jeg gerne arbejde for, at vi kunne få. Fantastisk. Hvad kan Dania Bikes, som de andre cykelhandlere ikke kan? Altså hvis de forlanger det kunderne, så kan vi give en krammer. Men ellers, altså, ja, jeg synes, da jeg gik ind til det her, så ville jeg igen prøve at gøre noget, der var anderledes som andre
butikker ikke gjorde. Og det er der, jeg gerne vil differentiere. Prøve på at finde nye ting, som andre ikke gør. Ja. I stedet for bare at følge med i sporet, så prøve at være... Ja, det er sådan set det. Altså nu laver vi cykelbloggen, vi har haft vores egen cykelbane. Vi prøver at indrette butikken på vores egen måde. Ja, bare have det sjovt, samtidig med, at det skal være lidt alvor i det. Ja, selvfølgelig. Yes. Hvordan ser fremtiden ud for Dania Bikes? Det bestemmer kunderne jo. Det bestemmer kunderne, ja. Ja, altså vi prøver selvfølgelig at opfylde de ønsker og det behov, der er. Og så må vi se, hvor lang tid. Altså, jeg har ikke tænkt mig at gå på pension lige foreløbig. Når jeg vågner om morgenen, så glæder jeg mig til at komme på arbejde. Og så længe det er sådan, så længe skal Dania Bikes bestå. Sådan. Det er fantastisk. Et sidste spørgsmål. Hvis jeg skulle tage et emne op på min YouTube-kanal, hvilket skulle det så være? Jamen Ole, jeg synes, det skal være noget, det passer til dig og dit segment. Ja. Nu er du glad for e-mountainbike, og det er noget, der virkelig skyder frem her, og har gjort det noget tid. Og så vil jeg gå ind og med de erfaringer, du har, så dele de erfaringer. Og så være med til at støtte kulturen på det, som jeg nævnte før, at vi får et bedre forhold til vores medtrafikanter, så vi kan gøre plads til mangfoldigheden, også i skoven, når du kører e-mountainbike i skoven. Ja. Kommer der andre, der bare er ude og går, der bare har ro og fred, jamen smil til dem, sige hej til dem, og få spredt det her budskab, at det er, vi skal gøre plads til de andre, og vi skal håbe på, at de andre vil gøre plads til os. Ja, og det skal være sjovt, og det behøver ikke at foregå på et vildt mountainbikespor. Lige præcis. Yes. Jeg vil sige tak, fordi jeg måtte komme forbi. Vi går en runde, og så får jeg lige butikken at se. Jamen, tak for besøget, Ole. Det var så en god snak med Esben her fra Dania Bikes i Røde Kro. Og nu tænker jeg bare lige, at I lige skal have lov til at se i butik. Så kom med her. Der er jo alt muligt her. Der er noget fra Garmin. Der er beklædning. Masser af lækkert tøj. Der er briller. Alle mulige. Og inde på Dania Bikes Facebook-side, der er der en masse tilbud. Lige nu på Astra cykelbriller, som jeg også selv cykler med, og jeg synes, de er fantastisk gode. Mere beklædning. Asos. Ja, det cykler jeg sig selv i. Det er faktisk rigtig godt. Dernede står Jimmy. Morgen, Jimmy. Der er racer. SRAM. Der er noget værktøj. Shimano. Herinde. Der kan man få lavet et bikefit. Og det er, vil jeg bare sige, alle pengene værd. Det har jeg selv fået lavet. Og det giver bare lige det sidste prik over i, for at få den fedeste cykeloplevelse. Så er der værkstedet. Det åbne værksted. Det er mega fedt. Pissedygtige mekanikere. Men det fedeste, når jeg kommer til Dania Bikes, der er altid kaffe på kanden. Så er der noget udstyr der. Og hvis man er i tvivl om, hvad det er, der hænger der, så står det lige der. Pedaler. Der er nogle flere racer. Sko. Og sadler. Hjelme.
i stor stil. Den der, den kører jeg selv med. Den er jeg rigtig, rigtig glad for. Masser af udstyr. Udstyr. Der er masser af børnecykler. Mountainbikes. Masser af mountainbikes. Kalkoff. Virkelig fede, gode cykler. Jeg startede faktisk på sådan en Kalkoff, inden jeg gik over på en EMTB. Prøv lige se den der. Den er sgu da fed. Og den er på tilbud. Ja, det var lidt om Daniabikes i Rødekro. Og så ved jeg godt, hvis man skal vedligeholde og pleje sin cykel, så er det altså kun mock-off, det duer. Ja, der er lidt for enhver. Der er noget for alle hos Daniabikes. Og noget energi, når det skal gå rigtig stærkt. Ja, det var lige en kort hyggelig snak med Aspen fra Daniabikes i Rødekro. Og de ligger midt i Rødekro centrum, lige over for Brugsen. Så er jeg kommet hjem igen fra Rødekro. Jeg synes, det var hyggeligt. Det var en fed tur. Er der noget, du tænker, det vil jeg gerne høre mere om omkring Daniabikes, så skriv det ned i kommentarfeltet. Er der noget, du tænker, jeg skal uddybe på min YouTube-kanal, så skriv det gerne ned i kommentarfeltet. Kunne du lide den her video, så bare giv den et like, subscribe, del, bare gør et eller andet. Det vil hjælpe rigtig, rigtig meget. Moine fra Haderslev.